Ja. Hold du køber op, når du skal der. Du er kun god til 5-7. De seneste clutches, det er kun 5-7, du har brugt. Okay, kan du købe det? Det er også det sjovt. Der er mange. Okay, B-agtig. Meget. Det er ikke lige hvilken vej jeg vendte gennem. Ja, den der skumpe, ja, den er faktisk ret fed. Der er skyld der. Jeg er tæt på, Pat. Luciana er B. Jo! Det var vist det ikke. Counter-terrorist. Det der var fucking fedt. Ja, det var fucking Jeg vil vildt godt have set det. Wow. Det var fedt, Patrick. Prøv at se, hvad jeg har fået mig. Prøv at se, hvad Jeg jeg får har fået. godt. Philip, du skal smoke. Du skal Skal du smoke. ryge? Ja, Nej. så.